Jamen, vi er så næste gruppe på, og vi vil også lov til at sige tak til, at I måtte få lov til at præsentere det, vi har arbejdet med. Vi har haft en samarbejdspartner, der hedder Varde Kommune, og det er ikke særligt meget, men så starter vi med at vise en lille film. Kommunikationsplatform, som har til hensigt, at den skal være let tilgængelig og fleksibel. Det skal skabe lette veje til sociale fællesskaber, og så skal det give valg og mulighed for medbestemmelse, og det skal det gøre hos Vardes borgere. For ligesom at finde ud af præcis, hvad er behovet her, så har vi jo ude at lave nogle brugerundersøgelser, spørgeskemaer etc. blandt borgerne i Varde Kommune. Og det behov, vi ligesom kunne definere her, eller på baggrund af de her undersøgelser, det er, at der mangler en viden omkring de idrætsmuligheder, der er i kommunen, forstået i facilitetsform, ikke i klubtilbud osv. Der mangler et geografisk overblik over faciliteterne. Folk ved simpelthen ikke, hvor er tingene henne. Og så mangler der en facilitering eller en social kommunikation, altså en facilitering af en social kommunikation omkring, hvordan bruger vi de her aktiviteter her. Ja, på baggrund af det her behov og nogle af de undersøgelser, vi har fundet her, der har vi lavet en mock-up på, hvordan et design på en kommunikationsplatform kunne se ud her i hjemmesidebaseret form. Idræt mellem mennesker, som vi kan se her, det skulle være en forside, hvor man har muligheder for at læse lidt om, hvad er det for et projekt det her. Hvor man kan gå ind og se et spotkort over kommunen, hvor det viser forskellige aktiviteter, og hvor man kan gå ind og dele sine egne spots. Men for at komme ind her, så skal man starte med at logge ind. Sådan der. Så har man sin egen bruger, man går ind på, og så går man ind og logger ind via her, og så kan man sådan set gå ind og prøve de andre muligheder her. Så kan jeg sige, at jeg vil gerne ind og vide noget om nogle forskellige aktiviteter, der er her i kommunen. Jeg går ind heroppe under spotkortet, og så ved i højre side, der kan jeg se de forskellige aktivitetsmuligheder, der er lige i den her kommune. Så kan jeg enten sige, at jeg vil gerne se, hvad der er for nogle planlagte aktiviteter her, klik og se alle de forskellige aktiviteter, der er. Eller hvis jeg har lyst til at sige, jeg vil måske gerne op og køre noget mountainbike, kan jeg klikke det også. Så kommer der 3 prikker her, der kan jeg se nogle ruter, der allerede er blevet fastlagt i kommunen her. Og jeg tænker, jeg vil måske helst herud. Klikker jeg her, og der ser jeg simpelthen det her mountainbike track, der allerede er blevet indtegnet. Der står lidt om, hvor det er, adressen, hvor langt det er, og sværhedsgrad. Jeg kigger så, det er øvet, jeg har måske kun en citybike, så jeg tænker, det er måske lige for meget for mig. Så jeg tænker, vi prøver at klikke på fodbold i stedet for. Så kan jeg se her igen, et grønne billede her, der er markeret som geotagging, hvor der er mulighed for, at jeg kan spille noget fodbold her. Jeg klikker så på den anden her. Og igen som før kan jeg se, hvad er adressen og hvor det er henne. Der kan jeg så se, at der allerede er planlagt 3 aktiviteter. Så dem kan jeg klikke på. Og så kommer jeg sådan set ind på en separat side for selve det her aktivitetsspot. Jeg kan se, det er en multibane, og jeg kan se, hvad der er for nogle forskellige aktiviteter, der er planlagt her. Det kan jeg se herude i funktionen, hvor der står dato og tid og antal deltagere og forskellige andre ting. Og jeg kan så se, de her dage, de passer mig måske ikke så godt. Og det her redskab, det er jo lavet til, at det skal passe til en selv, og man skal prøve at kunne lave noget aktivitet i samarbejde med andre, når det passer en selv, uden for organisationen. Så jeg kan sige, at jeg opretter bare min egen aktivitet. Og så skriver jeg lige, hvem vil være med. Jeg skriver, hvornår jeg gerne vil lave det, og hvad det er, jeg gerne vil spille, og at det så er på det her aktivitetsspot. Og så siger jeg sådan set, opret aktivitet. Jeg kan også vælge at dele den på Facebook eventuelt, for at få den ud til nogle flere mennesker og håbe på, at den bliver kommunikeret lidt bedre. Og så kan vi se her, at den så også er blevet oprettet nu herinde, inde på det her aktivitetsspot. Der er så en anden,
anden person, der kan gå ind derhjemmefra, efter jeg så har logget ud fra den her og sige, det ser da spændende ud, det vil jeg gerne være med i, og gå ind og sige deltageraktivitet. Og på den måde prøver vi at lave en platform, der opfordrer til, at man selv kan lave aktivitet på ens egen vilkår og ud fra ens eget tidsrum med andre i kommunen, ud fra de muligheder, der er, uden at være bundet af de her tidsspecifikke tidspunkter, der er i de forskellige foreninger og andre tidspunkter. Ja. Og hvordan vil vi så implementere idræt med mennesker? Det der er tanken, når vi skulle ud i Varde Kommune og have det her, altså få noget indhold ind i det, fordi det er klart, at hvis der ikke er nogen aktiviteter i det, så er der heller ikke nogen, der vil bruge det. Men det er blandt andet ved at bruge de institutioner og klubber, der eksisterer i forvejen, og som i forvejen laver åbne træninger, laver aktiviteter, som er åbne for alle osv. Så for dem til at lægge indhold ind i sitet, for simpelthen at få det promoveret. Så er det tanken, at platformen skal være sådan et indbygget achievement-system, som laver automatiske statusopdateringer, som kan gå ind og sætte konkurrencer op. Altså og på den måde ligesom kunstigt aktivere brugerne yderligere ved at stimulere igennem de sociale medier. Og så er der selvfølgelig mulighed for, at man i systemet også kan gå ind og se statistik. Det kan være, at man fører en træningsdagbog, eller man kan se statistik over, hvor mange gange har du ude at spille fodbold i den her uge her, eller hvad det nu så er, man dyrker, kilometer, man har kørt på studiet osv. Og så et matchmaking-system, som ved at gå ind og kigge, og vi kan se her om fredagen i det her tidsrum, der er de her 10 brugere ude at spille basket, faktisk næsten hver fredag. Så i stedet for, at det altid er John for eksempel, der går ind og opretter aktiviteten, så kan systemet selv gå ind og oprette aktiviteten, og så invitere de her brugere, den kender, som kommer her regelmæssigt. Og derved fastholde, at så kan det godt være, at John ikke kan en weekend eller en fredag, så selvom at, så bliver aktiviteten oprettet alligevel. Så på den måde igen kunstigt prøve at stimulere til, at de der genganger i aktiviteterne, de bliver vedligeholdt. Så det behov, vi ligesom kunne konstatere, det var det her viden om idrætsmuligheder, geografiske overblik over faciliteter, og den her facilitering af social kommunikation. Og der mener vi, at idræt med mennesker svarer rigtig godt på det ved, at det er let tilgængeligt og fleksibelt, og det er en måde at skabe lette veje sociale fællesskaber på, og så giver det valg og muligheder for medbestemmelse, fordi at, som Emilia sagde, det skal passe ind i borgernes